Det kan måske være svært for nogen at se system i mine reoler, men for mig giver det mening. Til at starte med har jeg mine eventyrgenfortællinger. Men allerførst så står der det, jeg kalder faglitteratur inden for min eventyrgenre. Dernæst kommer alle eventyrgenfortællingerne som sådan, hvor jeg jo selvfølgelig har min yndlings, og hvor de er prydet med pynt og nips. Herefter har jeg en hylde dedikeret kun til hardbacks, fordi de kunne ikke rigtig passe ind andre steder. Så derfor har de rigtig pæne hardbacks fået deres egen hylde. Mine danske bøger, de starter først med ungdomsbøgerne i serier. De fortsætter direkte over. Hvorefter at de så starter med enkeltbøgerne i ungdomsgenren. Nederst har jeg så alle dem, som ikke er ungdomsbøger, af de danske, som står for sig. Til sidst står en lille portion af mine Disneys bogklubsbøger fra da jeg var barn. Den smalle reol starter med børnebøger, for lige så stille at bevæge sig op til igen ungdomsbøger inden for contemporary-genren. Herefter går den over i seriebøger. Først står serierne samlet, og så står de ellers alfabetisk. Så er der min Harry Potter hylde. Der står ikke så mange bøger derpå, men der står alle mulige andre forskellige ting inden for Harry Potter. Den kunne sagtens fylde 2 hylder, men af pladsmangel så blev den nødt til kun at fylde 1 hylde. Min klassikerhylde starter med alle mine fine Penguin Classics i paperback, hvor jeg stadigvæk mangler en hel del. Min fine samlerhylde har jeg mine foliobøger, de få jeg har anskaffet indtil videre, og så de få Barnes & Nobles jeg har anskaffet indtil videre. Herefter kommer en hylde, som er lidt blandet, men den starter ud med at være sådan et fantasy-ungdoms. Så går den over i at være lidt almindelig ungdoms, lidt voksen fantasy. Derefter kommer en hylde med almindelig voksen engelsk litteratur. Alt lige fra kærlighedsromaner til eventyr, eller ikke eventyr som sådan, men spændende romaner. Den nederste hylde er en meget, meget blandet hylde. Det er de store bøger, som ikke rigtig passer ind andre steder. Det er rejsebøger, det er fagbøger, det er biografier, og det er korte historiesamlinger. Det var så et indblik i min reol. Der mangler stadig en del bøger, fordi nogle af dem ligger i en bunke med de bøger, som jeg er ved at læse, eller som er nye, som jeg kan få sat på plads endnu. Eller læseeksemplarer. Der er 3 separate bunker ud over dem, som står på reolerne. Men det var et lille indblik. Hej hej!